Jeg vil gerne spille en sang for jer nu, som dedikerer. Altså, det er jo altid dejligt, når man i showbiz kan bare et øjeblik få opmærksomheden væk fra sig selv. Det er ikke let, men det kan lykkes indimellem. Og når man så kan skrive en sang en gang imellem, som altså hylder et andet menneske end en selv, så er det jo meget fedt. Altså, det skal ikke ske for tit, fordi det kan vi slet ikke tåle os, der er i rampelys. Vi vil helst være der hele tiden. Men en mand, som var i rampelys for mange år siden, og som desværre ikke findes længere, var en af de sjoveste mennesker, der har været i vores land, altså længe før stand-up og længe før, altså cirka nogenlunde samtidig med, at Dirch Passer hang med blæ på en eller anden gynge over i Tivoli-revyen. Der var der en mand, som var meget sjov efter min mening, og som var meget mere skarp. En mand, der hed Poul Erik Krohn, som jeg har skrevet en lille sang om. Poul Erik Krohn var blandt andet pianist for Gustav Winkler, og han var også lidt tørstig indimellem. Og der er et enkelt farvudtryk, jeg er nødt til at sætte jer ind i her i sangen, fordi altså en svirper, det er et ølglas, der er trekvart fyldt med brændevin. Så der er en lille fornosten og en lille Fernet Branca oveni, og så lige skvæt citronvand. Det er en svirper. En woofer, det er bare en dobbelt svirper, så det behøver jeg ikke forklare så grundigt. Snakkes mest om din brændevin, så bæres desserten ind. Tre farver is med kys og fontæne. De damer kavler og larmer med bestik. Du virker okay, du ænser dem knap nok. Stor nok til at ignorere deres kæftende ro. For du kommer af det samme som det, Poul Erik Krohn. Og brudgommen bræger, så er det ikke engang løv. Andre er så fulde, de er faldet i søvn. Men du fanger dem hurtigt ind, med kærlig varme. For det deres bryllup, de har købt komik. Det er hyren i lommen, længere er han ikke. Og Edith står og venter på dig med lån. Hun ved, du er hård ved dig selv, Poul Erik Krohn. Og gud, bliver du vissen, som aftenen skrider frem. Jeg selv var knækket sammen for et publikum som det. Men du krammer dit klavier. Tag dig en svirper, og du griner dig selv i din håbløse kamp. Du lader publikum suge dig tør som en svamp, med en tvivlsom mikrofon som dit eneste våben. Var du den sjoveste mand i showbiz, Poul Erik Krohn? Skaber kidsen sig på TV 3 Plus. I himlen Grammys dig og Lenny Bruce. Wannabe hyldes i guldkaret. For Uptown Jokes og bo bedre tapet. Men det var dig, de skulle have lyttet til. Om nogen. Dem der anså dig for provinciel. Poul Erik Krohn. Vi har siddet og døde, Johnny Madsen og mig, og lyttet til jagthistorier med dig. Jeg gør lige efter og lurer dig lidt af din timing. På hoteller med masser af pay-tv,
room service, minibar og hvad der skal til, var det eneste jeg rigtig var i stand til at holde os vågen. Et udslidt kassettebånd med dig, prøv lige at kroge. Din pause og din metrik, du var the real deal, slapstick. Og vi var dine største fans, prøv lige at kroge. Din pause og din komik, selvom radio og fjernsyn fattede dig ikke, så er jeg fortsat din største fan, Paul Erik Groen. Tak skal I have.